Hej, og velkommen til, hvordan man kan begå et giftmord med cyanid. Nu skal I bare høre her. Cyanid, det er et rigtig gammelt giftstof, som man brugte primært til selvmorderiske eller formål. Og det bliver de stadig brugt til den dag i dag. Og cyanid, det findes hovedsageligt, eller det fremkommer rigtig meget naturligt i blandt andet hos bitre mandler og ferskner og hørfrø og så videre derudaf. Meget af de her stenfrugter her. Og det fremkommer så i form af amygdalin, hvor man kan skille den her cyanidgruppe her ad ved at tilsætte noget vand, hvor vi så får outputtet her blåsyre, som der er det farlige stof her i cyaniden. Og det vil man sådan meget let kunne fremstille privat, som er ret godt for den her vores lille giftmorder her, vores lille smiley face. I det at han bare ville skulle have noget amygdalin og lidt vand. Men i det han skal fremstille det, så er det rigtig vigtigt at han tager stilling til RAS sætningerne, eller i hvert fald risikosætningerne, fordi vi her ikke have, at han kommer til skade, så kan han jo ikke dræbe nogen. Og det er rigtig giftig indånding, så derfor skal han arbejde ved rigtig god udluftning, eller enten i et stingskab, eller ved isolering osv. Og det er så også rigtig vigtigt ved hudkontakt, eller giftigt ved hudkontakt, så derfor er det vigtigt, at han så bruger lidt beskyttelse, at han bruger lidt handsker osv. I kender proceduren, og så vil han være rigtig dum, hvis han indtog det selv, så det går vi ud fra, at det gør han ikke. En morder, tænker jeg ikke er særlig miljøvenlig, så det er ikke så vigtigt det her med, at det er miljøskadeligt, og det må ikke komme i kloakafløbet. Det er han sgu nok pisse ligeglad med. Ellers så finder han en anden måde at skille sig af med det, så politiet ikke opdager det, eller et eller andet. Men det der er rigtig vigtigt for ham at vide, det er den dødelige dosis, eller den dødelige koncentration af det her stof. Så derfor, og det måler man så primært af ILD50, som betyder lethal doses, og så som der betyder en dødelig dosis for for indtagelse af det her ved 50% af en population så dør af det. Eller lethal concentration, som er præcis det samme, bare når stoffet forekommer på parts per million i stedet for at måles, eller forekommer på gasform og måles parts per million. Den her LD50 eller LC50, den er så afhængig af hvilke forskellige anvendelser man bruger det her for cyanid på. Og ved indtagelse af cyanid, der er det klart den laveste, hvor LD50 ligger på 1-3 mg per kilo kropsvægt. Det vil sige, at hvis du skal dræbe en mand på 10 kilo, det er bare lige hurtig hovedregning her, så vil du bruge 10-30 mg. Det er simpelthen, du ganger det bare på her, bang, så har du det. Og ved indånding parts per million, der kan du så se, at der skulle luften så bestå af 100-300 partikler per million den del, eller per million af stof, hvor de her 100-300 partikler ud af 1 million partikler så vil gå ind og så dræbe et gennemsnitligt eller 50% af den her befolkning her. Og ved hudkontakt, der kan vi så se, at den er også super rigtig høj, og det er måske ikke så smooth at smøre lidt cyanid ud på kroppen. Der skal man bruge 100 mg per kilo kropsvægt, selvfølgelig. Og her har vi så sådan en lille respons-dosekurve, hvor vi kan vise hvorledes eller bare sådan et hurtigt overblik over hvordan sådan et giftstof det rent faktisk virker. Det skal lige siges, at alle stoffer eller disse stoffer de er giftige for kroppen i den rette mængde. Det her det er bare helt tilfældigt tal, der står her på y- og x-aksen, så det skal ikke tage af. Og det der så simpelthen sker her ved dosen, der kan man så se hvor meget af stoffet man så har indtaget i kroppen, og hvorledes at kroppen responderer på det her. Her kan vi så se, at vi startede med at indtage stoffet, og her cirka halvvejs på kurven, der vil vi nå vores LD50, hvor at cirka 50% vil være døde her. Og så hvis vi så fortsætter op i kurven, hvor den sådan ligesom flader ud,
kan man så se, hvordan at hvorledes at de fleste eller alle de ligesom er døde her, og det er derfor man kan se lige meget hvor meget du bliver med at putte på hen ad x-aksen i højere dose, så er lige meget responsen den samme, for du er død. Og det der så er rigtig godt at vide som en giftmorder, det er selvfølgelig hvordan det her cyanid det ligesom går ind og påvirker kroppen. Cyaniden den går ind og virker som en inhibitor for enzymet cytokrom C-oxidase, som der ligger i mitokondriernes membran, og derfra der binder det sig så til jernet i enzymet, hvorved det så forhindrer oxygen at binde sig til det her enzym, og derfor kan mitokondrierne så ikke længere producere ATP aerobt, og man kvæles. Cyanid det har et meget lavt kogepunkt, og det vil sige at det fordamper cirka ved omkring stuetemperatur. Så derfor vil man sagtens kunne bruge cyanid på gasform, hvor man så her vil kunne smide nogle folk ind, det ved jeg ikke, lidt inspiration fra Hitler eller et eller andet, og så kvæle folk på den måde. Det er måske ikke så snigmorderagtigt, men det virker i hvert fald. Måden man ellers skulle gøre det, det er at man kunne producere en cyanidcreme, og så kunne man så skrive på at man skulle selvfølgelig opbevare den på køl, ellers så ville vi så have det her blåsyre, det fordampet, og så ville den så ved store mængder kontakt ved huden så gå ind og ligesom kunne fortsætte den her kvælningseffekt. Måden man altid ser den på i film, for eksempel i James Bond 007, så der ser man typisk at der lige er nogen der har sådan et pulver, typisk cyanidpulver, hvor de lige eller fra en flaske, hvor det så er den her, hvor de så hælder det ned i den her boblende drink, hvor at cyaniden den faktisk det er bare sådan lidt sådan detaljer, men cyanid det har sådan en meget svag bitter mandelduft, men af rent genetiske årsager er der ikke særlig mange der kan lugte dem, men det er meget godt lige at have med, hvis I vil bruge det her cyanid, så I måske lige tager stilling til det, at det måske skal være en lugtende drink. Men jeg håber I lærte noget, og jeg håber at I får dræbt nogen med noget cyanid. Så kan I have det godt. Hej.